Jeg kommer til at savne maden. Jeg kommer til at savne mine venner. Jeg kommer til at savne mit laboratorie, mine kolleger. Min mor og min stedfar, de kommer over, når vi nu har graduation. Og de føler, at det her, det er kun noget, der sker én gang i mit liv. Og det er selvfølgelig ikke noget, de vil gå glip af. Jamen, det er en stor dag, og hvis han havde været herhjemme, havde vi også været her og fejret ham, så selvfølgelig skal vi fejre ham her. Han er vokset og vokset og vokset af at være herovre. Og ja, jeg kan ikke være mere stolt. Det er fantastisk. Tudestolt. Lige såvel som dimissionen er starten på noget nyt for Emil, er det også en mulighed for at reflektere over, hvad han har lært af tiden i Beijing. Jeg er blevet mere forstående over for andre kulturer. Altså, jeg har arbejdet sammen med pakistanere, jeg har arbejdet sammen med indere, jeg har arbejdet sammen med kinesere. Og det gør bare, at det bliver nemmere, hvis du kommer til at være sammen med dem i fremtiden, at du har en forståelse for, at nogle gange så gør man bare tingene anderledes. Jeg har været nødt til at begynde at se nano fra et lidt andet perspektiv, fordi mange af mine klassekammerater har ikke nødvendigvis den samme nanobaggrund, jeg har. Hvilket gør, at når du for eksempel skal arbejde sammen med en, der udelukkende har en biologisk baggrund, så begynder du ligesom at overveje, jamen, hvad er det, de ved, som de kan bruge til at forstå det her? Og hvordan kan jeg måske implementere det i mit eget, hvad skal man sige, skillset? Der har været mange udfordringer, men der har så også været rigtig meget givende ved det. Du udvikler dig på en måde, du ikke har troet muligt, fordi du bliver smidt ud i nogle situationer, du aldrig nogensinde har set før. Og du kan lære så utrolig meget, ikke kun om Kina og dens befolkning, men faktisk også om dig selv.